Mit navn er John. Jeg er direktør i Mindkey. Mindkey er en dansk HR-platform med over 20 års erfaring og et klart fokus på fremtiden. Vi samler alle centrale HR-processer et sted, fra rekruttering og onboarding, den daglige drift, til udvikling, løn, tid og fravær. Platformen er bygget til en virkelighed i konstant forandring, hvor behov forudses og løsninger hurtigt tilpasses. Med indsigt, fleksibilitet og data i centrum styrker vi HR som en drivkraft for ledelse, kultur og operationel effektivitet. Samtidig er teknologien moderne og skalerbar, klar til at indgå i en tidssvarende IT-arkitektur med fokus på integration og sikkerhed. Vil du høre mere, så tager vi gerne en uforpligtende dialog om jeres behov og præsenterer med glæde, hvordan Mindkey kan skabe værdi i netop jeres organisation. Hej, jeg hedder Amalie, og jeg er en af konsulenterne i Mindkey. Jeg hjælper vores kunder med at få rekruttering til at køre mere smidigt, og det starter med at samle det hele et sted. Med Mindkeys rekrutteringsmodul kan du oprette alt lige fra jobopslag, styre ansøgninger, interviews og sende kontrakter, alt sammen i et system. Vi hjælper dig med at sætte det op, så det passer til jeres behov. Om I vil bruge vores jobportal eller webkomponenter til jeres egen hjemmeside, er helt op til jer. Og det bedste ved modulet er, du kan genbruge skabeloner, samarbejde med ledere og bruge blandt andet AI til at skrive jobopslag. Det sparer både tid, og det gør processen meget mere overskuelig. Hej, jeg hedder Amalie og er konsulent her hos Mindkey. Med vores feriefraværsmodul kan medarbejderne nemt anmode om ferie, tjekke deres feriesaldo og følge status for godkendelse. Som leder får man et samlet overblik over teamets ferie og fravær, hvilket gør planlægningen mere effektiv. HR-afdelingen får et system, der hjælper med at automatisere de daglige driftsopgaver og dermed frigive tid til andre opgaver. I fremtidens organisation er udvikling en løbende proces. En integreret del af ledelse, læring og kultur. Med Mindkey får I én platform til at arbejde strategisk med mål, kompetencer, feedback og udviklingssamtaler. Det giver ledere og HR indsigt og retning, så mennesker og forretning kan udvikle sig sammen i en verden i konstant forandring. Hej, jeg hedder Søren og laver integrationer til og fra Mindkey, samt migrering af data til nye Mindkey-kunder og opdatering af data på eksisterende kunder. Mindkey holder virksomhedernes medarbejdere stamdata og er derfor ofte fødesystemer til andre systemer. Derfor har vi mange integrationer til f.eks. lønsystemer som Visma og Læsser osv., men også til f.eks. AD og andre tredjepartssystemer. Mindkey har 2 veldokumenterede API'er, et integrations-API, hvor man kan læse og skrive til alle tabeller i Mindkey, samt et Connect-API, som er OData-baseret. Hej, jeg hedder Henrik, og jeg arbejder med support hos Mindkey. Vi ved, at det er vigtigt at få hurtig og kompetent hjælp, når man har spørgsmål eller støder på udfordringer i Mindkey. Derfor tilbyder vi en dedikeret kundesupport, hvor du kan få hjælp gennem vores supportsystem eller via telefonen. Vi sætter stor pris på den tætte dialog med vores brugere. Det hjælper os med at forbedre og udvikle vores produkter og tjenester. Har du brug for support eller spørgsmål, så tag endelig fat i os. Vi er her for at hjælpe dig videre.